vise, hvordan I skal formidle det her på en fed måde til folk, som ikke har en skid forstand på det, for eksempel. Det er selvfølgelig fordi, vi skal tale om spilmediet. Vi skal tale om, hvorfor spil er fede. Når I sidder og spiller et spil, så er det faktisk mega svært at sætte ord på, hvorfor var det præcis, at lige det spil, det gjorde noget værd, hvis I ikke bare skal kommentere, at det var kudyrt. Det var efter 14-15 timers spil, hvor man faktisk, op i mit hoved, jeg troede, jeg havde en mission, der hed, okay, jeg skal gøre noget godt, men så ender det faktisk med, at man får ud af, okay, man var faktisk en dårlig person i spillet. Så det var sådan, det er et af de spil, som jeg tænker, okay, det er ret fedt, når man lige kan lave sådan en twist til sidst. Det gør man det rigtig meget, når de prøver at vække en følelse af beskyttelse. Så Red Dead Redemption, det er fordi, at det er sådan et spil, nu er der mange, der har prøvet det, men det er et western-spil, og det er så simpelt, men det fungerer bare. Men der er kommet rigtig mange spil, som ligesom siger, men hvad for en vej vælger du, og spiller lidt på det der moralske valg. Det havde man ikke rigtig her. Og problemet var, at spillet gik lidt ud, eller det startede med, at han var the good guy. Altså det var ligesom den setting, de lavede. Jeg var så glad. Jeg smiler, at det var det fedeste spil nogensinde. Og lige sådan der, og Pokémon der bare, det var det fedeste. Så det synes jeg. Hvor kongen så sidder deroppe. Og du starter faktisk med at være i alliance med ham, der er helt tilbage i starten af spillet. Men nu går vi så imod ham. Så, eller du ved, jeg ville ønske at jeg var den her person, det der med. Så fordi jeg tænkte meget, at i spillet så handlede det meget om mit ry, mit reputation. Hvor meget folk frygtede mig. Det var det, jeg ledte mig ind. Jeg kunne også sådan perspektivere lidt til Akilevs. Ja, det er derfor, men det klip, det var noget, som gjorde mig rigtig, rigtig utilfreds. Så du var en fan-joker? Meget. Og her så viser han så alle de baner, hvor der er diamanter, hvor han har været inde og samle dem. Og der vil jeg så sige, at det med musikken her, så synes jeg, det var mega fedt. Og så her, så skulle man så bruge de diamanter, til man kunne se den her slutning. Hvis du havde samlet dem alle sammen, så fik man lov til ligesom at se det. Og det synes jeg bare var det greateste, der var barn. Altså, nu kunne jeg endelig hoppe videre og se, hvad det egentlig var, jeg skulle til. Hvor jeg fik den her følelse af, at hvor man er fri, og hvor man kan ligesom gøre, hvad man har lyst til. Den måde, han kæmper på, det sker også i spillet. Det er så flydende og fejlfrit. I guess no one needs a hero right now. Og så har man alle de her våben, som man kan opgradere, og det var det fedeste at have de der våben med. Fucking problem in your head. You think I'm bullshitting you? You think I'm lying? Fuck you! Okay? Fuck you! It's okay, man. I'm gonna chill you, man. I'm gonna chill. The thing is, alright? Og i det hele taget synes jeg også bare, at spillet blev rigtig, rigtig fedt. Bare også omgivelserne. Det synes det er flot spil. Så meget, så kunne jeg til sidst lave den perfekte mand, sådan der. Altså, der er sådan bestemte opskrifter, som der giver det perfekte udkom. Og det bliver jeg så rigtig god til, og det var første gang, jeg følte, at jeg var rigtig, rigtig god til at spille. Og så vi har skudt med alle sammen, og så skød den 5. så folk jublede helt vildt. Altså ligesom hvis Danmark vandt EM igen eller sådan noget. Og det løber så op på den her, et af de 2 steder, hvor man kan finde politifolksudspil. Og så kommer ham gutten her som en terrorist, og han skyder så med alle sammen selv. Og ellers kammerat bliver døde. Man ved ikke så meget, man ved ikke lige helt, hvorfor man er det her eksperiment og sådan noget. Det synes jeg er smart og fedt. Det var også en velskrevet dialog, ikke? Jo. Det var one-line på one-line. Ja. Og så har jeg spillet alle Bioshock-spillene. Og det sidste spil, der kom, der var slutningen, det var så hjernevaskende. Altså, det mindblowede mig for sygt. Nu var en dør derude. Ej, det er jo hyggeligt, mand. Så skal han få et X der. Ja. Så blev der Omkring, okay, men at man går lidt ned i spillet og finder ud af, hvad for nogle virkemidler det bruger.
Jeg kom for eksempel med det der eksempel, hvor man rider på en hest, og så kommer der lige pludselig et spilnummer der, og det her gyserspil er et fremragende eksempel på brug af klassiske gyserfilmseffekter. Rigtig meget lyd og hvad for noget. Det kan også godt være ekstra kæk, og så prøve at sammenligne det med andre former for populærkultur. Altså du nævnte Heart of Darkness før med Far Cry. Hvis man har læst Det er fuldstændig uinteressant. Der var ikke én, der sad med sin mobil og gjorde noget andet. Det er meget lang tid, jeg har opdaget det. At være blandt unge mennesker, hvor de slet ikke har den fremme og sidder og bruger den. Det var det, der var fokus på.